alle sammen og velkommen til den her video. I dag der står vi med nogle drenge her. Kender nok godt Kasper, men det her det er en stor fra Yoda. Og han har været med i en af mine Fortnite-videoer, hvor vi vinder et duo. Og så gå lige ind og tjekke den video ud, så I ved, hvem han er. Og så i dag, der skal vi simpelthen lære sådan, hvem er mig og Jonas, der kan score flest mål på det der mål dernede. Og så skal Kasper stå på mål, han er okay god til det, selvom han ikke står på mål normalt. Men jeg skal gøre det ind til det. Hvad så, rødhuller? Ja. Så har jeg lidt gang for at hoppe. Sådan her. Hvad er større? Passing og mål lige. Er vi på gang? Ja, det er. Gerne stoppe den. Altså, vi kan godt lige ændre det til det crossbar challenge i dag, fordi at altså jeg lige lånt på Pinke fodboldskole. Jeg har 0, og Jonas skal til at skyde nu. Skyder Jonas. Der var det min Jordans på. Okay, 0-0. Der er min Jordans på. Jeg har lige lånt nogen af Kasper med fodboldsko. Det skulle sgu da meget bedre. Altså, som I kan se, så... Ja, så går det særlig godt. Jeg kan ikke rigtig score. Det er ikke rigtig så godt. Okay. Så lad os håbe, at det ikke scorer nu, fordi så er jeg problemer. Så scorer han! Hvad sker der? Må vi have sejler? Det kommer lige til. Vi skifter ham ud. Vi krigsætter ham. Vi kan ikke bruge ham. Han er 5 minutter årlig. Jonas, han lige skulle fucking mig i bolden. Det er min tur. Hold da pause. Det er noget til Magnus, som man vil sige. Hvordan ser det ind? Ja, ligesom det. Og nu skyder jeg bare dårligt. Jonas tur. Nej! Jonas, du misser. Jonas, du misser. Lige tur. Ja, der tager bolden til. Status er, at der er ikke noget, ligesom. Det er ikke så godt. Hold kæft, jeg er nået til målvand. Ah. Jeg har skudt nøjden snart alle gange. Ja. Vi skal ud og hente bolden nu, fordi vi har skudt rigtig mange bolde væk, så let's do it. Sådan her. Har du sådan? Ja, ja. Min tur. Lige nu står der 1-0 til mig stadigvæk. Og det er Jonas tur nu. Så han misser det. Han er altid altid. Det er det. Laver comebacket. Eller comebacket. Det er det.
skyde nu. Du er god! Og det ligner cool! It was at this moment that he knew. He fucked up. Selv mig og Jonas' søskende, så ligner det dem, der er næsten af søskende. Sheesh! Nu skal... Hvem er det, der skyder jer? Jonas! Nu skal Jonas skyde jer, jeg vil jeg redde den. Nej, jeg skoede det, Jonas. Og så skød jeg. Jeg er lige så lige. Så det er fucking fast. Nej. Fuck! Helt kølig. Helt ude i hjørnet, han er helt væk. Altså, som I ved, så er jeg meget bedre end Kasper. Jeg er meget bedre end Kasper, det er pisse dårligt. Det går klart godt for Nissen, hvis I ikke har bemærket, at han får det til. Jeg ved bare ikke, at han er rigtig dårlig. Vi to har helt ærligt. Lav bare lige comeback, så det går godt. Sådan der. Kom med den bold! Så jeg vandt over Nissen. Vi siger, at Jonas vandt over mig.